Tidligt om morgenen den 5. juni er der fred og ro på Gammeltorv i København. Springvandet Caritas springer, som det plejer, og lige ved siden af er domkirken ved at gøre klar til morgenandagten. Caritas er det ældste springvand i København, over 400 år gammel, og her lå engang en brønd, hvor københavnerne kunne hente vand, som kom fra Emdrup Sø, som ligger 8 km væk. Vandet kom hertil i trærør, men fordi Emdrup Sø ligger 9 meter højere end Gammeltorv, var der altså tryk nok på vandet til at lave et springvand. Springvandet forestiller næstekærligheden og barmhjertigheden, som hedder Caritas på latin. Men noget er ikke, som det plejer at være for Bent og Kenny, som er fuldtidsansatte i Københavns Kommune, til at tage sig af driften af kommunens springvand, har været tidligt oppe, og de har medbragt noget tungt materiel. Men der er ikke noget galt med springvandet. De er her nemlig, fordi det er en særlig dag. Den 5. juni er jo grundlovsdagen, og det er en af de tre dage om året, hvor Caritas springvandet springer med guldæbler. Det er jo for at, ligesom at fejre en bestemt begivenhed. Nu her, i denne her tid, der er der Margrethes fødselsdag, Frederiks fødselsdag og grundlovsdag. Og før var der også Henrik, ikke? Det er simpelthen det er en festdag. Det er derfor, de er. Men det lyder nemmere, end det er. Det kræver faktisk en del forberedelse at få guldæblerne til at balancere på vandstrålerne. Så går vi klar. Vi har set nogle net efter, hvor kuglerne falder ned i. Vi har renset strålerne, og vi har renset rør. Alt muligt, det, så det bare virker. Så man kan få det til at køre rigtig godt. Det er vores fornemmeste opgave. Så beder vi til, at vejret det er stille og roligt, som det er i dag. Så kan vi få dem højere op. Og som kuglerne står nu her, der står de lige op. Men hvis vinden kommer fra vest, så kan vi dreje dem lidt med sådan en lille ur, hvor der er et hul i midten, hvor der er en blære. Så kan man ligesom på et vatterpas stille det lidt op i den ene ende og vinkle den derfra. Det både være sig til højre og til venstre. Så vil de stadigvæk stå på strålen, selvom det blæser meget. Men altså guldæbler og guldæbler, er det nu mon hele sandheden? De er lavet af kår eller messing, hvor de så er mundblæst. Det er blæst op ligesom glas, og man blæser en tynd skal op, og så sliver man den til. Og de vejer mellem 33 og 38 gram. 33, det er nok den mest sandsynlige. Det er nogen, der hedder gørkler, der gør det, og dem er der ikke så mange af tilbage. De sidste, det er vel nok 25 år siden, det er lavet, eller 30. Så der er ikke så mange, der kan den slags mere. Så når de skal fornyes, hvilken de snart skal, så skal vi ud og have fundet en, der kan noget gammelt håndværk. Det kan vi ikke selv lave. Men lige præcis Caritas-springvandet markerer en vigtig historisk milepæl, nemlig at København begynder at få tilført vand fra omegnen, og altså ikke længere bruger grundvandet under byen. I slutningen af 1500-tallet, der kunne man godt mærke, at det vand, man kunne drikke fra undergrunden under København, det var simpelthen blevet så forurenet af alle de mennesker og dyr, der havde levet der gennem århundreder, så man kunne ikke længere, det smagte ikke længere godt, og det var heller ikke sundt, var der nok også en fornemmelse af, uden at man på det tidspunkt kendte til bakterier og sådan noget. Så man laver det her nye system, hvor en masse af kongens soldater, de får lov at grave fyrretræsstammer ned under jorden, altså udhulede fyrretræsstammer ned, og så fører de fyrretræsstammer ind fra, ja, bare fra, både fra søerne, som vi kender, altså Sortedam og Pebling og så videre, men også fra Emdrup Sø, hvor det har den fordel, at Emdrup Sø ligger ret højt i forhold til København, og det betyder, at det vand, der kommer derfra, det kan faktisk få tryk på, det vil sige, det kan springe. Så man skiller faktisk fra starten af, da det her nye system bliver indført, så skiller man mellem pumpevand, som er det, der kommer i, hvad skal man sige, i der, hvor rørene ligger ret plant, og hvor det ligger, vandet ligger længe i rørene, og kun kan komme op ved hjælp af pumpe, en vandpumpe. Og så springvand, som er altså det friske vand, der kommer ned med det naturlige tryk fra højden, for eksempel fra Emdrup Sø. Selve springvandet bliver så bygget på Gammeltorv foran rådhuset, og bliver endelig færdig i 1607, hvor man får sat den klassiske figur på, som har givet springvandet navn, altså Caritas-figuren. I begyndelsen er springvandet ikke specielt højt. Der er der ikke den
forhøjning på foden, kan man sige, til skulpturen, som der senere hen kommer. Så der er det lige før figuren er nogenlunde i øjenhøjde med københavnerne. I starten har det jo bare været en fantastisk ting for dem, at man kunne gå derhen og både betragte kongens værk, det er jo i høj grad det ligesom var udtryk for, og samtidig også få det her friske vand. Så oven i købet har der så også været det forhold, at man ikke kun kunne få springvand ved springvandet, men der er altså også blevet lidt rør frem til gårdene rundt omkring, og der opstår også flere private vandkompanier, så rige borgere, de får simpelthen, de går sammen om at lave deres egen vandforsyning, kan man sige, private vandforsyning. Og så er der pligt til, at de også skal sørge for, at dem, der ikke har råd til det, de også får adgang til det her nye friske vejr. Så det er jo en kæmpe revolution, som det her springvand er faktisk oprindeligt markerer. Men hvis det er fest i dag, hvordan er det så til dagligt? Ja, der er overraskende meget teknik i at holde et springvand kørende. Det mindste af det hele er, at der fordamper ganske meget vand. Her kan det jo godt være 7 kubikmeter den ene dag, fordi det blæser som ind i pokker. Og andre dage som i dag, der vil der næsten kun være varmefordampning, og det er måske 1 kubikmeter. Men du vil altid have et tab, når du har åbne flader og noget, der springer. De store spejlpassinger, der vil du ikke have lige så meget tab som på Torvaldsen. Men det er klart, hvis man tager SMK, altså Statens Museum for Kunst, det er jo en kæmpe overflade, og der vil du få et meget stort tab, når det er så varmt, som det bliver i dag. Og i og med, at det kan komme til at blæse væk, så vil der også stå noget vand ud over. Ikke? Men det er altså på springvandene, at der er de største tab. Men det er jo også det, der er flottest, synes jeg. Men en gang imellem forbruges der meget mere vand, nemlig når hele indholdet skal skiftes. Det skal det ikke, når det bliver passet godt af Bent og hans kolleger, men det er nødvendigt, når nogen forurener springvandet, bevidst eller ubevidst. På sådan nogen som Caritas i dag, der vil være shampoo. Det er en yndet, sjov ting. Så forbander man det jo langt væk. Fordi det er, ofte er det forbundet med rigtig meget arbejde, og hvor det er presset lidt i forvejen, så bliver det jo sværere at nå det hele. Ikke? Det er en længere dag, men sådan er det. Nu på Caritas, der koster det 35 kubikmeter hver gang, vi skal skifte. Det tænker folk ikke over. Storken er det kun 15, og vandkunsten, der er det kun 10. Så alene rumindholdet, det kan rigtig blive rigtig dyrt, hvis man skal gøre det ofte. Men vi prøver at undgå det. Men der er også en anden forurening i springvandene. Folk, de smider jo pølsebak, og mågerne kommer med et stykke papir, og der er mange mennesker, der sidder bare og spiser, så går de fra det, så ryger det ned i springvandet. Ærter, og nogen, der kommer til at kaste op i det, eller vaske tøj, så har du allerede en forurening, ikke? Og det svinger rigtig meget fra bydel til bydel. Tilbage til teknikken. Under mange springvand er der et helt maskinrum, hvorfra blandt andet klorering, pumpning og filtrering styres. Det er Havehistorisk Selskab, der i dag er nede og se på herlighederne. Her kan man for eksempel se, at Caritas springvandet pumper godt 13.000 liter vand rundt hver time. Der er en god pumpe, og der er noget styring, hvor når den mister vand, så er der nogle stænger, der måler højden på vandet, hvornår det skal være, hvor det skal være. Og de arbejder sammen med en, der sidder og siger, nu mangler den vand, så kalder den på vand via en magnetventil, og kører igennem blødgøringen, så der ikke er kalk i, og bliver pumpet op. Og dernede, der sidder så to filter, man renser også, så man er sikker på, at man har taget de værste enheder af partikler fra, så man ikke får det rundt i springvandet igen. Og så har du så det der nye kloranlæg, der er lavet. Alle springvand, de har hver deres historie, og hver deres måde at opføre sig på. Et springvand er ikke bare et springvand. Det er ikke bare at trykke på knappen. Der er forskellige vandbehandlinger. Der er
blødgøring, og der bliver tilsat lidt klor, og man skal heller ikke have for høj en pH-værdi og saltindhold. Det gør så, at der skal være nogle vandskift. Og alt i alt, så er det sådan, at man skal ikke helst over 3 i klor. 0,3. Det giver den bedste fylde på vandet, hvis man kan sige det sådan. Og den har den bedste pH-værdi og holder længere, så vi ikke skal skifte så ofte. Det er standard. Så er der nogen, der er mere udbygget med sandfilter og UV-filter og rensefilter og sådan noget. Der er nogen, der er ligesom en raket med computerstilling, og andre, de skal stilles med hånden og klappes. Hver springvand har sin historie, som jeg sagde. I det hele taget er pasning af springvand en speciel opgave. Nogle få firmaer har ekspertisen i det, men København har så mange springvand, at det faktisk bedre kan betale sig at have erfaring inden for kommunen. Derfor er der ansat 3 mand, som kun tager sig af dem. Vi er 2 smede og 1 elektriker ansat. Og så er det sæsonen fra sidst i marts af, der begynder vi at starte op. Og så til november, sidst i december, december kører vi. Alt efter hvor hårdt frost det er og dårligt vejr, så lukker vi ned i, vi starter og åbner i Inderby, og så kører vi ud af, hele vejen ud af til Brøndshøj, til Valby og deslige. Så vi hele tiden, altså hver gang, så bliver der åbnet et, og så skal vi tilbage og servicere. Hele tiden er vi i bevægelse, og vi har cirka 40 og 120 drikkeposter. Og så har vi en masse iltningsanlæg på søer, så vi har rigeligt at lave. Nu kan du se på Sankt Jørgens Sø, der står sådan en stor en, der vifter. Så kører vi og reparerer, og der er rigeligt. Der skal laves nye rør, og der er slidt nogle bøjninger, der skal skiftes nogle ventiler, og der er nogle ting, vi prøver at bygge noget nyt på, som UV-filter til at tage de værste bakterier og nye filter, altså hvor man samler møget ryger ned i. Det prøver man også at optimere hele tiden for at få en bedre drift. Man lærer gangen i byen. Man møder tidligt, og så kan man bare mærke, hvordan det hele det eksploderer i løbet af dagen, hvor det er hverken til at komme frem eller tilbage. Så derfor sådan noget som springvand og alt muligt andet service inden gader og feje og alt muligt, det skal bare foregå om morgenen. Så passer tiden. Klokken 11 kører vi ud herfra, så er der ikke til at være. Der passer det. Det er historien. Starter tidligt, kommer ud og begynder at lave dem ude i byen, så har du den rigtige. Et andet springvand, som også passes af springvandsgruppen fra Københavns Kommune, er Gefion, som ligger på Langelinje. Ifølge den nordiske mytologi var Gefion gudinde, og den svenske sagnkonge Gylfe gav hende lov til at beholde det land, som hun kunne pløje ud af Sverige i løbet af en nat. Gefion forvandlede sine 4 sønner til okser, og med deres hjælp pløjede hun på en enkelt nat det område ud, som blev til Sjælland, og det blev så kastet i bæltet mellem Fyn og Skåne, hvorved Øresund opstod. Springvandet er et yndet turistmål, og der er så mange, som gerne vil se det, at der ofte ligefrem er trafikkaos foran springvandet. Det er Københavns største og mest avancerede springvand med rotationsfilter, klortilsætning, belysning af vandet med ultraviolet lys, ionbyttere, som nedsætter kalkindholdet, og styring af vandets pH-værdi. Det hele er computerstyret, men ikke mere end at Kenny hver dag skal forbi og se til det, og forsikre sig om, at alting nu også kører, som det skal. Ja, men det er jo vores styring af hele springvandet her i teknikrummet, hvor vi har lidt mere avanceret styring, end vi har på mange af de andre springvand. Så det her forregning i forhold til alle de andre. Der har vi flere forskellige komponenter. Der sidder en PLC, der styrer vores pumper, vores UV-lys og vores klordosering og rotationsfilter og pumpernes frekvensomformer. Så der er masser af spændende elektronik.
så har vi så en computer, vi kan betjene her. Stille på, hvor højt den skal springe, og hvor stort flowet skal være. Altså selve vandfaldene ud over stenene derude. Og så om efteråret, når bladene begynder at falde ned fra træerne, så skruer vi jo som regel lidt ned for styrken for at undgå, at filterne stopper til simpelthen. Ikke? Det er vores afkalkningsanlæg, der tager kalken ud af vandet, så vi ikke får alt for meget kalk på figurerne og bassinkanter og sådan noget. Ja, så kan vi jo kigge på pumperummet. Og der rammer det lidt her. Så har vi hovedpumpen. Den store der, den kan pumpe 300 kubikmeter rundt i timen. Så har vi den lille pumpe, det er den, der kører vandstolerne ind over de lave bassiner der. Så har vi noget UV-lys på, man kan ligesom skimte herinde. At det lyser i pakningen, det er fordi, der sidder UV-lys herinde, der dræber bakterier i vandet. Så har vi jo hele rørføringen op til de forskellige ting. Dyserne op foran. Her der har vi Giflum Klov. Man kan undre sig over, at der skal så meget teknik til at køre et springvand, når der mange steder i Sydeuropa er små fontæner i hver en by, som tilsyneladende passer sig selv. Men det er fordi, det netop er fontæner. Det er hele tiden frisk vand, der løber igennem, så der er ingen lejlighed til vandet til at blive inficeret. Så har vi vandet, der kommer retur her. Her kommer vandet ind ude fra springvandet af, når det har været igennem vores filter. Og så bliver det jo pumpet op igen, så det er det samme vand, der løber rundt og rundt. Og generelt så fylder vi jo hele springvandet op med 300 kubikmeter vand, når vi skal fylde det. Og det er 300.000 liter vand. Det er meget. Det kan være 1-2 gange om året, an på hvad der bliver proppet i, men så spuler vi simpelthen stenene ned derude og lige får det pænt igen. Det kommer meget an på vejr, og også hvis springvandet går i stå af den ene eller den anden årsag, så går klortilsætningen jo i stå, og så bliver vandet ikke skiftet ud hele tiden. Så får vi også hurtigt algevækst i, så bliver det grønt. Så det er en balancegang mellem ikke at bruge for meget klor, og så holde et konstant klorniveau i bassinerne, fordi to dage, hvor den har stået stille og ikke fået tilsat klor, jamen, så begynder algevæksten at tage voldsomt til. Og vi kan ikke tage det ud. Når det først er begyndt, så kan vi ikke... Vi kan slå det ihjel ved at putte noget mere klor i, men så bliver vandet bare gråt. Så det skal holdes hele tiden. Det er ikke mere end en dag, det skal stå stille, så begynder det allerede at skride. Så vi har rigtig mange turister her, og turistbusser og alt muligt. Så det skal køre optimalt hele tiden. Lige nu taber vi faktisk ikke noget. Kan jeg se, at den har kørt siden i tirsdag, så der tabte noget vand. Det var det, jeg lige så var lidt forundret over. Sådan var det ikke omkring årtusindskiftet, hvor springvandet tabte helt op til 50.000 liter vand i døgnet. Det kunne selvfølgelig ikke gå, så springvandet blev lukket og renoveret. Det er en stor betonplade, der blev bygget i 2000, der blev renoveret. Så der har man simpelthen støbt en kæmpe betonplade, og så har man bygget bassinerne op, så vandet ikke kan løbe ned i jorden. Så vi taber ikke vand mere. Vi fordamper noget vand, når vejret er godt. I dag vil jeg tro, at vi bruger noget vand, fordi solen skinner. Så fordamper der lidt, de dage det blæser, der blæser noget vandet ud over kanten, ikke? Men i dag var alt, som det skulle være. Ingen vækst på stenene i bassinet, ingen grå farve i vandet. pH, klor og kalk var alt, som det skulle være. Så hvis ingen kaster op i springvandet, får lyst til at farve vandet lilla eller fylde det med skumbad, så skulle der være en chance for, at det kan holde sig kørende til i morgen, når Kenny er tilbage igen.